嗨嗨，吉德。他多少公里跑过来的？开过来的？我上次还多快？我上次还多少？cirka 2 timer， men så har jeg desværre holdt i kø i en halv time， så det har taget 2.5 timer。1.5小时。一个半小时，多少公里？他说大概是170-180公里地，但是路来堵车呢，所以他时间耽搁了一点。这是什么时候有的这个词变？Hvor lang tid har du haft den her magnet? Den har jeg cirka haft i 3 år. 3 år. 3 år时间了。Og jeg har den på mig altid. Jeg har den altid i min lomme. Ja. Så den giver mig noget energi. 为什么要这个呢？为什么要用这个呢？他是戴的好看吗？他刚说那个，他永远都戴他的裤子里边。那为什么？永远都，因为他说。觉得好，就给他能量，是吧？他有什么问题呢？Har du nogle problemer？Ja, det har jeg. Jeg har haft colitis. Det er en tarmbetændelse. Og jeg startede med at komme ved Billy, da jeg havde problemer med mit knæ. At jeg havde ondt i mit knæ, og så begyndte han at give mig akupunktur.Ja, med nåle. Med nåle, ja. Ja. Og jeg går cirka med Billy hver 4.-5. uge. Ja. Og har gjort de sidste 4 år. Han siger, at han til energi. Ja. Plus, hvis jeg er forkølet.Så lægger jeg den, sådan her op over næsen. Ja. Yeah. Og så forsvinder min forkølelse. Mine 2 døtre og min mand bruger den også. Ja. Yeah. 他刚说的就是，他那个一发烧的时候，他都会还是鼻子不通，他就把这个吃放在鼻子上边。后来那个。对，就放在鼻子上面。后来她说，她老公还有她的孩子也用这个。啊，是感冒发烧的时候。对。啊，能够让她再演示一下怎么放的好吗？嗯，可以。那个 ，kan du prøve at gøre det igen? Altså bare lidt langsommere det der med. Ja, ja. Altså jeg bruger den også, hvis jeg har ondt i halsen eller andre steder på kroppen, og det gør mine børn også.他说他别的地方疼的时候，他也会用这个吃，和他的孩子也用。哦，他往他鼻子上看看。嗯。这是治疗感冒吗？对，他鼻子痛。啊，你问他要需要多长时间呢？Hvor lang tid har du sådan magneten på, når det du har ondt et sted, og så altså til at du føler at det altså at det over?Her på næsen, jeg tager den lige ned. Ja. Her på næsen, der er det cirka 20 minutter. 20 minutter? Ja. Hvis jeg har ondt i halsen, så er det cirka en time, et par timer. Måske mere, alt efter hvor slemt det er. Ja. Forleden havde min datter ondt i hendes skinneben. Ja. Så tog hun lange strømper.På skistrømper og lagde den på, og der sov hun med den, så der har hun nok haft den på i 8 timer. Og da hun vågnede, der har hun ikke smerter mere. Nej, han siger, at han blev så tung, da han var 20 minutter, og så han blev så tung, og så han blev så几个小时吧，就是戴1-2个小时，就是看他有多痛。要是他不痛，不太痛，他就是1-2小时。后来要是他，更痛，他就会戴更长时间。后来他的女儿有一天，她也是她的，她的腿不舒服，她也用这个词。他腿的放在什么位置呢？Og så sagde jeg som sagt en strømpe for at give det varme, men så også for at holde på den, så hun havde lå sådan her med den.
耶，他说那个他的女儿都放在这儿，后来那个一带穿一个双那种袜子，把它套，后来是因为能够热，而且把这个池都放在这儿都不动。每次用是不是每次都见效，还是说没有见效的时候呢？Altså, at det altid blev bedre efter at have det på, eller har du også prøvet nogle gange, hvor at det ikke har virket? Ja, i starten. Ja. I starten, jeg havde den, der virkede det ikke på samme måde. Nej. Jeg ved ikke, om det har, måske også har lidt med at gøre, at man tror på den, ja. Eller retter. Jeg tror på, at man skal tro ja. På, sådan noget virker. Det samme med akupunktur. Mm. Ja. 他说他开始用这个时候，他就是不太管用，但他用了很长时间，不是很长时间，就是用了这个，过了一时间，对，他就管用。后来那个他也不太知道是因为要信这个东西还是为什么，但他有可能觉得是因为你要信这个词，他都会管用。好，谢谢。Thank you. It's okay. 谢谢。